Hejsa. I denne film handler om barterfiskeri og nogle gode tips, når du fisker med gummidyr. Her har vi lidt forskellige gummidyr og nogle størrelser, som jeg synes, der er lettere at fiske med, uden at blive for store. Der er vanvittigt mange forskellige gummidyr efterhånden på markedet. Og efterhånden har mange af dem noget flavor, lugt. Der er en fra Elix her, har noget rej og noget fiskelugt, flexibait, tutti frutti, banan og selvfølgelig gulp, som vi i tonen kender. Der er virkelig mange forskellige, men fælles for dem, at de imiterer jo perfekt en børsteorm. Så det er en foretrukken, når det kommer til fiskeri med børsteorm. Mange af dem har nogle små riller, som giver nogle lidt modstand og giver mere livlig gang i gummidyret. Og nogen har lidt lille hale, som også giver en meget livlig gang. Og så er der også dem, som er mere naturtro, som den har noget ekstra lugten her, så man skal give den noget mere liv. Der er jo forskellige kroge, man kan bruge. Krogen fra Mustad, Slowstead, som har en lidt sjov bøjet facon. Den rører ofte de her gummidyr, som ikke har den riller og livlig gang. Så leverer krogen simpelthen en god livlig gang. Og den almindelige krog, det er en god krog for owner. Den er lige og kan bruges til meget forskellige fiskeri. Den bruger jeg, når gummidyren har rillerne og selv leverer den livlig gang. Så er det en fin krog til det. Når man fisker med gummidyr, så kender de fleste, at det efter et stykke tid, så kan kroppen glide ned på krogen. Der har jeg et godt lille tips. Her først binder en knude, en ganske almindelig knude, og klipper af. Så derefter spinder den knude til mit forfang. Så jeg vil sige, at nu er der faktisk to knuder. Den første krog, eller knude, den fungerer som en modhage. Så vi kan prøve at montere på den her. Den her fra Elix, den her kan man næsten se. Den er delt op i to, så jeg prøver at stoppe cirka her på midten. Der. Så sidder den næsten ligesom til en almindelig regnorm. Så er vi kommet til her til hovedet, hvor jeg så skubber på. Sidder den fast nu. Og de to knuder sidder nu og fungerer som en modhager på gummidyret. Så det gør, at jeg faktisk kan, den der kan jeg virkelig rive. Hvis jeg trækker mere, så knækker den. Det samme gør jeg også på den anden. Også på slåtedkrogen. Den har også fået en ekstra knude. Og får lige skubbet. Sådan der. Og så er det fisk. Ja, masser af tid, uden at gummidyret bider. Men når fisken bider, så er det luksplan, hvis gummidyret bliver ødelagt.